Hej alle sammen, velkommen tilbage til min kanal. Det er der simpelthen at lave en afslutning på det her Dervixiret, som jeg lavede for nogle videoer siden. Det her, som det, var, det her mærke, som det var, fik sponsoreret. Nogle cremelugter, som det er, så jeg skulle prøve på min hud, for ligesom at se, om det blev bedre. Og se, om det hjalp og alt muligt, det ene og det andet. Så det er i dag, vi lige sådan der skal sidde og kigge på det, og lige sådan lige sidde og snakke lidt om. Og jeg kan lige bare sådan der starte, hvordan det er, det sådan der er gået, og hvordan produkten de sådan der har virket på mig, og de andre. Jeg sagde allerede fra starten af, at det her, de her produkter, de simpelthen ikke virkede, eller de andre simpelthen prøvede det på en akne patient. De glæder sig sådan til at se, hvordan det var, det sådan der, hvad hedder sådan der? Hvordan det var, det sådan der, hvad kalder man sådan noget for, virkede? Ja, bum. Jeg kan lige bare lige starte med, at inde på deres hjemmeside, der var der en sådan hvordan var man gjorde med de forskellige ting, og i hvert fald nogle sådan der rækkefølge. Men lad os egentlig starte med den der face wash. Jeg har den ikke her, fordi jeg simpelthen brugte den op. Den udtørrede min hud rigtig meget, vil jeg selv sige personligt. Den udtørrede min hud, jeg ved ikke helt med, altså I kan prøve den, og så kan I sende den ud til jeres hud. Den udtørrede min hud i hvert fald sådan rigtig meget her, og sådan rigtig meget sådan heroppe omkring. Og så også heroppe, sådan lige ved mine tændinger. Der udtørrede den rigtig meget. Og det var sådan lidt, det var super god, det var ikke det. Men den udtørrede utrolig meget, synes jeg selv, i forhold til hvad jeg lige sådan der kunne klare med al min makeup og det ene andet, så det var ikke særlig smart. Så var det den her gel creme, jeg har den faktisk lige her. Så var det den her gel creme moisturizing face gel. Jeg vil ikke kalde den for en moisturizing, jo selvfølgelig vågnede jeg det op. Den moisturizede ikke de der det der tørre hud væk, det vil jeg ikke sige. Men altså efter jeg ikke har haft den der face wash, der har den været ret god til sådan at lige at tage på om aftenen og sådan. Så den også bare holdt hele dagen med at få holde min hud moisturized. Men den kunne ikke fjerne min tørre hud, som jeg fik af den der face wash, kun efter da det var jeg var stoppet med den der face wash. Så duede den lidt bedre, følger sådan lidt, fordi ja, det gjorde den bare. Og den er egentlig gennemsigtig, så der er ikke noget sådan farlig farvestof i noget. Så det var i hvert fald mega nice. Det skal bare lige sige, der kommer lige nogle close-ups af min hud til sidst. Så var der egentlig den her peel-off face mask, deep cleansing skin control. Den er super lækker, det er sådan en face mask, ting dang dang dang. Som du sådan der kan tage din, som du tager i din T-zone og så på diverse steder, selvfølgelig på din hud. Og den er egentlig bare hvid. Den er mega lækker, dog er den lidt svær at tage ud i ansigtet. Jeg tror, det er lidt mening med en face mask, den skal være sådan lidt tyk i det. Så ja. Men den her, den virkede også super godt. Så var der den her serum. Smoothening Serum Luxury Skin Perfection. Den skulle man også bare tage i T-zone, altså under øjnene, op i panden, bla bla bla, dernede, der og under øjnene. Det har jeg lige forklaret godt, Anders. Jeg har stadig hørt tilbage den her, den er super lækker, jeg elsker faktisk den her rigtig meget. Den moisturizer rigtig godt under mine øjne, hvis jeg skal have noget concealer på. Dog op i min te eller op i min pande her, kunne den godt have en tendens til at blive lidt, at min hud kunne godt blive sådan lidt fedtet og olieret-agtig, så det var ikke særlig smart, synes jeg, men ellers er den super lækker. Det skal bare lige siges, alle de her ting, de er virkelig billige penge, og så kan man så købe alt det her sæt, som jeg har fået her, sådan 800 kroner, agtig, ja. Og så er det den her spot treatment. Det er nok den her, som der har hjulpet på mig mest, vil jeg selv sige. Den her, altså, den her, jeg vil ikke sige, at den har fjernet bumserne sådan natten efter, eller sådan natten efter, men den har i hvert fald hjulpet utrolig meget på det, og det har været super nice og super lækkert at have den her. Dog følte jeg ikke, at når det var, man vågnede om morgenen, at så var den bare væk, fordi at, så sad den lige sådan en flage hele vejen omkring op i ens hud, så der bare sad sådan en hvid flage op i huden, fordi den ikke havde siddet ordentligt fast. Så det var ret nederen. Men ja, som sagt, den har også været super lækker, den her. Og det skal bare lige siges, altså, min udvikling af min hud gennem det her lille forløb. De her ting, de har været rigtig gode til at fjerne. De er blevet mindre, altså, folk med uren hud vil helt klart kunne bruge det her. Jeg ville sagtens kunne anbefale det her til uren hud, men ikke til akne, fordi... Okay, min hud er ret flot i dag, det har den virkelig været god til, men den har lige haft et par ture op og ned. Den har været rigtig god til at fjerne de sådan mindre, det der kaldes uren hud. Altså ikke de der store knuder, man har i hovedet. Men de der mindre nogen, man har, og det kommer man nok også til lige til at se på de her close-ups her lige om lidt.
Men lad os egentlig bare hoppe til de der close-ups. Så ja, lad os lige gøre det nu så. Okay, som I kan se på min pande, så er de mindre bumser ligesom fjernet. Eller ikke fjernet totalt meget, men sådan der. Altså i hvert fald blevet meget bedre, end de var før, følte jeg selv. Og nu ligger min foundation bare perfekt. Ja, så her kan I simpelthen se panden. Så lad os lige hoppe til kinderne og til næsen og til hagen og til resten. Det er det min venstre kind. Min hud har ikke haft det godt her for tiden. Men den har altid haft sådan noget herude hele vejen her hen over mit... det er derfor, jeg ligger så meget highlighter alle sammen. Det er hemmeligheden. Nej. men i hvert fald så kan I se også som sagt, at de mindre bumser ligesom er fjernet. Der er stadig noget rødme her, og det er pissirriterende, fordi jeg havde rødme. Så ja. Og så er der selvfølgelig på min anden kind, fordi uden en kind er der heller ikke to kinder, hvis man kan sige på den måde. Men som sagt, ja, den er virkelig slem, den her side lige nu. Men ja. Nej. Men der er også, jeg har haft det der sår, sådan. Det har den altså ikke kunne fikse der, man kan sige, ja, virkelig, det har den ikke. Jeg har haft den her sådan gennem hele, mit forløb, agtigt, det pisse irriterende. Så har jeg selvfølgelig nogle herude, der er pisse irriterende også. Mega nederen, ja, så lad os bare lige komme tilbage til videoen. Okay, så det var egentlig de her close-ups. I kunne sikkert se, at min mindre bumse ligesom var fjernet lidt bedre. Så ja, det var mega lækkert. Så nu fik I simpelthen set på min mega lækre hud. Nej, og det var egentlig bare alt for den her virkelig korte, hyggelige update på, hvordan det simpelthen er gået gennem det her forløb. I kan abonnere på mig lige her, så I kan se min seneste video lige her, hvor der får min helix. Så vil jeg meget gerne like, abonnere og kommentere, og så ses vi bare i min næste video. Hej hej!